Velkommen til Københavns Private Gymnasium. Vi er et nyt gymnasium, som lægger vægt på, at de elever, der går her, de har en vilje til viden. En vilje til at komme videre i uddannelsessystemet. Det er vores intention, at de fleste af vores elever kommer på universitetet eller andre højere læreanstalter og får en uddannelse til gavn for dem selv og til gavn for Danmark. Vi er en dansk gymnasieskole, som tilrettelægger undervisningen på lidt andre måder, end man gør så mange andre steder. Fagene er de samme, målet er det samme, nemlig en studentereksamen, men nogle af de metoder, vi bruger, er lidt anderledes. Vi har for eksempel hver dag, midt på dagen, et fleksmodul, hvor det mere er elevernes ansvar at beskæftige sig med deres læring, end det er lærerne, der tilrettelægger undervisning. Det betyder, at elever, der ikke har de samme forudsætninger, som måske andre elever har hjemmefra, kan få hjælp af de lærere, der er her, til at få lavet deres lektier, skrevet deres rapporter, skrevet deres stile osv. Og det ligger midt på dagen, fordi det er et tilbud til alle. Københavns Private Gymnasium er en dansk gymnasieskole og startet, fordi vi tror på, at vi kan designe en bedre gymnasieuddannelse for tosprogede elever. På KBG får du en studentereksamen på lige fod med en fra andre gymnasier. Vores elever har et ønske om en videregående uddannelse i Danmark eller udlandet. Alle elever har en personlig vejleder blandt lærerne tilknyttet til sig, som hjælper med rådgivning og coaching. Der er skemalagt et kvarters samtale om dette én gang om ugen. Undervisningen er fagopdelt og tværfaglig, og vi tilbyder en matematisk-naturvidenskabelig studieretning og en sproglig-samfundsorienteret studieretning. Alle elever har dansk, engelsk, og man kan desuden vælge tysk, spansk og tyrkisk. Hvert år er der en studierejse, som er den obligatoriske del af undervisningen. Skolen arrangerer en del frivillige fritidsaktiviteter som fodbold, svømning, ebru og musikundervisning. Der arrangeres også små ture til spændende steder i Danmark og længevarende ferierejser til udlandet. Københavns Private Gymnasium er en skole for dig, der med seriøsitet tænker på en ungdomsuddannelse som et skridt på vejen til en videregående uddannelse.